Cellulite er en kosmetisk tilstand, der er kendetegnet ved udseendet af fordybninger og ujævnheder på huden, især på lårene, ballerne, maven og nogle gange også på overarmene. Det opstår, når fedtvæv bevæger sig under huden og skubber op gennem bindevævsstråler, hvilket resulterer i en ujævn overflade. Selvom cellulite ikke er skadeligt for helbredet, betragter mange det som et æstetisk problem. Der er forskellige behandlingsmetoder for cellulite, herunder 1. Cremer og lotioner. Nogle produkter indeholder ingredienser som koffein, retinol eller æteriske olier, der lover at reducere udseendet af cellulite ved at fremme cirkulationen eller stramme bindevævet. 2. Massage. Særlige massageteknikker kan hjælpe med at forbedre cirkulationen, løsne vævet og midlertidigt reducere udseendet af cellulite. 3. Laser- og radiofrekvensterapi. Disse teknikker sigter mod at stimulere produktionen af kollagen og stramme bindevævet, hvilket kan resultere i en glattere hud. Ultralydsterapi. Ultralydenergi bruges til at ødelægge fedtvæv og stramme bindevævet, hvilket kan forbedre udseendet af cellulite. 5. Liposkulptur. Selvom liposkulptur kan hjælpe med at fjerne fedt, er det ikke en specifik behandling for cellulite, og det kan derfor være udseendet i nogle tilfælde. Effektiviteten af disse behandlingsmetoder kan variere, og der er ingen garanti for permanente resultater. Men nogle mennesker sværger til visse produkter eller teknikker for at forbedre udseendet af deres cellulite. Den kanelcreme med cassia-olie fra Schutzengelein, som du nævnte, synes at være en behandlingsmetode baseret på naturlige ingredienser. Det er dog vigtigt at bemærke, at effektiviteten af sådanne produkter kan variere fra person til person, og yderligere videnskabelig forskning er nødvendig for at bekræfte deres effektivitet. Det anbefales at konsultere en professionel, før du bruger sådanne produkter for at sikre, at de er velegnede til din specifikke situation.